Hvad så? Så I mig slet ikke før? Hvad laver I ude i det her møgvejr? Er I klar over, der er Halloween på TV2? Lige nu, der kunne I for eksempel have siddet og set Ondskabens Øjne. Afsted med jer. Men pas nu lige på. Der er trods alt faldet 6 mm regn, der kan godt give lidt dårligt vejgreb.